Det er herovre hver gang, det gør det. Ja. Fordi han har været så tæt på, at den har kørt så hurtigt, så skal han nå at finde hovedbutikken. Det skal have nogle støvler på. Ja. Til en trav, der skal gøres lidt bedre, fordi Grete Galop, synes jeg jo egentlig er ret okay på. Ja. Så står det ligesom på den. Nej, der har vi så ikke noget. Og jeg tror også, at det er det. Vi har lige været i... Var det Viborg? Viborg, ja. Ja. Om du kan så gengæld også presse dem i pris, du har ikke? Ja, det, altså, vi har ikke været nogen der, hvor vi har været så langt, så vi har snakket prisen. Der har vi altid kunnet presse dem. Der får de sådan det tilbage, så de har lagt ud. Det er det ene eller andet eller tredje. Det koster 5 mange penge for dem. Så både at have træning og læring og styrelægen har jo fat i at sige, så det hele koster jo ikke. Det er godt. Det er bedre forretning for os at skrive en regning hver eneste måned. Helt sikkert penge også. Vi har ingen smidt dyreregninger, så kan vi sige, at nu har vi sådan en hest, vi har i næsten et år. Hvis det nu var en hest, vi havde selv, så skal den jo stige tilsvarende. Plus smide dyrelægeudgifter og sådan nogle ting der, for ligesom at den kan have noget. Jeg synes jo bare, at det er lidt sjovt at have dem selv også. Det er sådan lidt der spænding ved det også, ikke? Og så har man jo en lille chance på, at man skal få sådan en lige pludselig helt lille. Så vi prøver at have sådan lidt balance af det. Det er sgu fint. Hvor I har lidt selv og noget. Vi har i 5%, så har vi meget træning. Ja. Godt, det kan du godt prøve. Du skal nok selvfølgelig bare sådan lige holde den lidt kørende. Jeg lavede det bare ikke. Jeg har gjort det nogle gange. Jeg tror sagtens du kan. Men vi har de 4 autotopper også. Og de holder op med at afle 2 af dem, så er det jo selvfølgelig rent, som der står, ikke? Så man kan sige, på den måde selekterer det jo. Ja, så det tager det dårligt. Det er jo det, der kan være. Ja. Så er det bare nogle gange.
meget siden, hun var prøvet at se den gang. Synes jeg. Hun finder hurtigt ind til den der, synes jeg, det er godt. Der havde hun jo ikke noget helt før. Ja, og sådan lidt mere sådan, lidt mere stil i det der, til at starte med. Ja,